Man tager det er sin så lille fugl, der er konstateret syg, ud og smitter ham. Som jeg også siger mors pige om. Altså, som jeg siger mors lille dreng. Så kan man så sige, at det er meget godt lidt sin papegøjesygen. Det er egentlig men, jeg tror en faktisk, Linda, hun skal bakterie, have hende, det er en virus. Det er virkelig dejligt, fordi jeg men skal den er virkelig passe på, når at jeg så ender med at begge få dem begge så to, fordi jeg ikke kan lade være. Det er egentlig mest, fordi vi kan få og, ja, billigt vi skal kunne ja. Have Louis og Kinto. Ligesom det er samlet pris, en til hver. Så tager det, vi det også. Vi, og polyoma, den giver... Har, hvad vi skal have. Det en er for lidt, tre er for mange. Hvad hedder det? Så, men god måde. Åh nej, undskyld, jeg har sagt forkert. Polyoma giver... fransk fald hos pap hos de mindre formæl undulater og så videre så får de sådan nogle meget underlige fjer og de slår også ret effektivt ihjel hvor bornevirusen og det er jo mig der sagde forkert bornevirusen smitter ikke i sit kan man sige almindelige stadie hvis de bare har virusen men når du kommer i udbrud så er den næsten 100% dødelig. Ja, okay. Det der sker, det er, at de spiser